Dengang, der kunne man altså forskellige tricks. Man kunne gøre ned, spænde, og så lige knald. Så der havde vi bukser. Så greb den fat her, og det hed hunden bider. Okay. Og så kunne man lave gå tur med hunden og være fed på den. Og man kunne lave Eiffeltårnet, alle mulige forskellige ting. Den er særlig god, den her. Du må godt gå derud, hvis du vil det. Tak, det vil jeg rigtig gerne. Så man rigtig kan se det. Den er ikke god, nej! Den, jeg er heller ikke god, men den er heller ikke god, for kender I det? Den skal jo kunne det, der hedder spinde. Ja. Og det kan, det den, kan den ikke, nej! Se! I dag var jeg så ikke blevet amagermester. Men den skal kunne spinde og...